Og Reroads, jeg ved ikke hvordan man op. Det er sådan en vej med ja, med nogle jordsveller på. Nej, det er sådan en vej, hvor de lægger lægger træspiller ned på. Det er sådan en jordvej, hvor de lægger sådan gren henover. Sådan for at undgå, at det bare bliver en mudderbane. Sådan der. De lægger bare nogle små trægrene henover. For mudder, så det ikke synker hen i. Så det kan vi også læse om i forbindelse med min vej. Men de deler så vejen op i tre forskellige typer. Som hedder via publica, via private, via landet. Det er nok ikke den type. At det er at typen af vejtyper, det er private veje og militære veje. De er også alt muligt andet. Har vi noget mere vej her? Det må være den der. Så med de der veje har de jo så brugt i, altså lige siden op og 0, helt op til langt op i middelalderen, tror jeg. Altså de gode af dem, de der brostensbelagte romerveje, har de sikkert brugt i hundredvis år, de er gang, indtil de er nærmest faldet, totalt faldet fra hinanden af. Så de er garanteret ikke, fordi der har været en masse krige i Europa, sådan noget, en masse krige og konge, der har været helt kludetæt. Europa har vist været helt kludetæt af alle mulige kongeriger, små kongeriger, der har bekæmpet hinanden. Og kriger, sådan noget, de er ikke blevet enige om. De har ikke haft sådan en stor stat, der er blevet enige om noget som helst til at bygge infrastruktur og sådan nogle ting. Og broer og sådan noget, så derfor de bekriget hinanden alle sammen. De har ikke brugt penge på at veje sig. Jo, måske lige der, hvor de har deres slot og sådan noget. Og rundt til de nærmeste byer og skov og sådan noget. Og de bygger nogle mudderveje. Har der også haft brostensbelagte veje og sådan noget, nogle steder. Så. Men der er så også nogen, der skal betale for de veje der. Så det kan måske søge Roads in the Middle Ages eller sådan noget. Så de har haft et super avanceret vejsystem, og ikke bare det, de har haft sådan et helt rejsesystem, at der har været mellem 25 og 30 km, havde de sådan nogle, ja, sådan nogle form for vejstationer, hvor man kunne sove og sådan noget. Hvis man var på officiel rejse, man skulle have sådan et rejsepas, så kunne man komme ind der og sove og få mad og sådan noget. Men det er kun så sådan for officiel rejsende. Og så uofficielt rejse, de må bruge, ja, nu ringer den. Men omkring de der rejsestationer, så vokser der sådan nogle små bysom, små landsbyer op og sådan noget, og med også en lille krog og sådan noget, sådan lidt smukkrog og sådan noget, hvor lommetyve og prostituerede og handelsrejsende, plattenslager, tækker og omrejsende musikere og sådan noget. Og alt muligt kunne komme ind og spise og drikke og sove og sådan. Men det har været hårdt. Jeg tror, det har været hårde tider dengang. Med masser af røverier og overfald og sådan noget. De har også brugt de der veje til postsystemer også. Men nu skal jeg spise. Jeg må fortsætte med den her video. Når vi har spist.